Ja, jeg vil så gerne vise, hvordan man indtegner en lineær funktion i et koordinatsystem. Og vi har så nogle x-værdier her, 0 og 1, og det skal vi så bare sætte ind i vores lineære funktion, for at kunne indtegne med koordinatsystemet. Vi har så 0 her, vi sætter ind på x' plads, og så siger vi så 2 gange 0, det giver 0, og så plus 3. Så vi ved, at vores første punkt i 0 på x-aksen, det så er 3 heroppe i y-aksen, og det er så også der, den lineære funktion, den sker. Det er så 3. Ja. Og så sætter vi så x ind på, eller 1 ind på x'ernes plads, og det er så 2 gange 1, det giver så 2 plus 3, det giver så 5. Og så ved vi, at når vi så går 1 ud her, så skal vi gå 2 op. Og så behøver vi egentlig ikke flere, punkter i vores koordinatsæt, fordi at vi ved, at det er en lineær funktion, så den vil bare, den vil bare stige med det samme hele tiden. Så vi kan bare gøre sådan her. Sådan her. Nu vil jeg så vise, hvordan man indtegner en lineær funktion i det nye program Graf. Det gør vi så allerførst heroppe til venstre i menuen, kan vi se, at der er en funktion, hvor der står indsæt en ny funktion. Der trykker vi så. Og så kan vi så se, at funktionsforskriften den står her. Vores lineære funktion lød 2x plus 3. Og så hernede i bunden kan vi så vælge, hvad linjetype og sådan noget den skal have. Eller du kan vælge, hvad farve den skal have. Eller hvor tyk den skal være, hvis den skal være mere synlig i det koordinatsystem. Og når vi så trykker ind til nu, så skulle det meget gerne blive lidt ligesom vi så på tavlen før, hvor det var, at den steg med 2 hele tiden. Og den skar y-aksen i plus 3. Og det kan vi så se her, og det ligner sådan nogenlunde det, som vi tegnede før. Og så kan man så zoome ind ud ved at scrolle på